Altså lidt krøllet lige der, ikke? Men det skal bare lige stryge sig, og så er vi der. Ja. We'll go. We'll come back. I'll come back. Thank you. Vi starter dagen ud her klokken 14:30 lige nu. Vi misser simpelthen morgenmaden, vi vågner klokken 11 eller sådan noget. Vi har sovet længe i dag. Okay, der er Albanien trøje her. Der er fodboldtrøje her faktisk. Albanien spiller kamp senere, så det skal vi selvfølgelig se i dag. De spillede også for 2-3 dage siden, men der var vi oppe i bjergene. Nu skal vi lige over til samme restaurant som i går. Det er det bedste mad, vi har fået indtil videre. Ja, vi skal lige tjekke vejret. Vi går her, og det er mega varmt. Ja, det er 32 grader lige nu. Vi har bestilt sådan en rejepasta her. Samme sted. Vi smager lige hurtigt. 100 salt. Måske lidt salt, men det er vanvittigt der. Jeg har sgu også fået det samme her. Ja. Jeg vil stille nogle kyllingsbid her, 2 til hver. Og så til Sigge ved siden af. Ja tak. Det er der. Okay, det blæser ret meget. Vi har været inde og spise rigtig god mad nu her. Det er altså det her byen er kendt for. Alle de her vinduer, eller 1000 vinduer eller sådan den her by her. Det der med, at det bare går højere og højere op ad bjerget. Det er altså et godt view det her, men jeg tror der er bedre view over på den anden side af broen. Der er en bro herovre, hvis vi lige skal gå over af. Så kan man se det meget bedre. Vi prøver lige at gå over på den anden side af, hvor de her flotte huse er. Så gik vi lige over på den anden side af broen her, men vi ved ikke rigtig, hvordan man kommer helt op. Men det ser vi nok på i aften, fordi i aften er der også solnedgang og sådan noget der. Så tror vi, det ser rigtig flot ud. Vi har fundet nogle trøjer. Vi skal have Albanien trøjer. How much for this one? 40 euro? Leg. Leg? Hvad var det? 40.000? Hvad siger du? 40 leg. 40? Ej, hvad? 40 leg, jo. How much leg? How much? Leg? 40. 40. 1,040. Nå, okay. Så mener 1.400. Hvad er det så? Hvor meget er det? 1.400? 160 kroner. Altså det er fint pris faktisk, men vi kan altså købe den senere. Man kan gerne prøve den, ikke sådan her. Skud op mandekage. Mango milkshake. Og Louis har også bestilt en smoothie. Jeg ved bare ikke, hvad det er med. Han ved ikke, hvad det er med. Hvad er det med? Noget jordbær, banan og kiwi, tror jeg. Ja, okay. Nice. Mango milkshake. Og det bedste sugerør. Men den er vanvittig. Den er vanvittig. Jeg tror bare, jeg bestilte chokolade. Altså chokolade, normalt chokoladestykker. Så det var bare sådan en pandekage eller hvad? Den er meget god. Bare Nutella med pandekage. Ja, ja. No, it's ja. Louis han prøver en fodboldtrøje her. Skal jeg have banetrøje, den sorte her? I think large it's okay for you. Og jeg overvejer den her barselstrøje til 35 kroner med Ronaldinho bagpå. Den er kold. Okay, jeg køber den her barselstrøje til 35 kroner. Albanien trøjen koster 100 kroner. Og det var lidt dyrt i forhold til, det er jo sådan noget fake dårlig kvalitet. Den her barselstrøje, det er kun fordi det koster 35, og det er en fed barselstrøje. Ja, det bliver nok bare dårligt efter en vask, men altså så er det. Så er det bare vasken. Vi er kommet ud på gaderne nu her igen. Der er meget mere liv nu. Klokken er 8:30. Det er måske fordi Albanien spiller fodboldkamp her om en halv time. Så alle børnene er bare ude at lege, mens forældrene ser kampen. Der er bare fodbold herude og alt muligt. Der er bare sådan noget legeplads herude. Ja, der. Vi sad også fodbold over på en eller anden bar eller sådan noget der, men stemningen var ikke særlig god. Jeg fik en varm appelsinjuice, og ja, så vigtigt er kampen heller ikke, vel? Så jeg tænker, at vi bare går en tur mod det her marked nu, og så måske se, om vi kan finde nogle fodboldtrøjer eller noget. Okay, vi er kommet ind i butikken nu, i gang med at købe en Albanien-trøje. Det er 111 kroner, jeg vil gerne lige have den ned på sådan... Jeg prøver at gemme 1000 væk. Ja, det er også godt. Skal den bare stryge eller hvad? Ja, den er jo fint med, men nu får du til 1200 læk. Den er lidt krøllet, ikke? Jeg sparer lige 20 kroner. Jeg har lige fundet på 20 kroner. Prøv lige at vente om der. Altså lidt krøllet lige der, ikke? Men det skal bare lige stryge sig, og så er vi der. Ja. Hvis det er spørgsmål, er, hvis du skal flere. Du flere? Når du har flere penge, eller? Altså jeg er mere ude i sådan at... Vi køber sådan en lille fætter her. You have this one? Large? L? It's the same material. Jeg ser også gerne i hvide, ikke? Ja. Hvor meget er det? Til 3000 læg. For 2. Ja, jeg tror, jeg prøver det for 2,5. Hvor meget vil du? Det er 1200, 1400. Nej, nu prøver jeg bare lige at give mig 200. Ja.
Gaden Boys. Wow. Det var ret fedt, men også bare krøllet, ikke? No. We'll go. We'll come back. I'll come back. Thank you. I'll come back. I'll come back. Thank you. Okay, så han viser trøjen, at den normalt koster 2.000. Og så er han gået ned til 1.500. Så han går allerede ned med 500, men... Det er fordi, jeg troede allerede prisen var 1.500 læk, men den var åbenbart 2.000 til at starte med. Så jeg prøvede bare at gå lidt ned jo. Men jeg kommer ikke til at give 110 kroner for en krøllet trøje. Nej. Så må jeg stå ind for mig. Du skal bare sige til ham, nu bliver det 1.200, så... Men altså, jeg sagde til ham, at vi nok kommer tilbage. Jeg sagde tak til ham, ikke? Han var meget sådan, det er okay og sådan noget der. Ja. Han er meget sød. Kommer tilbage. Jeg kommer ikke tilbage. Nej. Så der er aften, vi kommer over til broen nu. Broen ser meget fed her om aftenen. Og der er bare alle mulige hunde og katte, der løber rundt hernede og gør. Gadehunde. Den der bro, ikke? Ja. Der er også nogle lyskæder rundt om de der... Så du ikke det? Nej. Det var ikke templet, tror jeg. Men altså, kig man lige deroppe her. Wow. Jamen heroppe, der er jo alle de der bygninger der. Der er alle de der huse der. Det er beautiful. Ja, jeg tror, det er en hyggelig by at bo i. Vi er simpelthen tilbage igen, boys. Vi har været... Det er tredje gang nu. Det er tredje gang, vi er på 80 timer. Og Keo, han kigger på menukortet sådan her. Jeg sidder på min... det er første gang, jeg ser det. Men vi er der, boys. Lad os være med det første gang, vi er. Ej, det er spaghetti. Nej. Ej. Så er der kommet mad. Samme sted igen jo. Der må i hvert fald være 40 gram protein her, tror jeg. Og vi tager lidt citronudder her. Nu så bare bestille kylling og så pomfritter. Det er pomfritter til. Brød den. Jeg har bestilt en rejerisotto. Tidligere var det med pasta. Hvor er rejerne henne? Er rejer her? Hvad siger vi? Jeg synes, det der ris, det bliver for... Er det tørt eller blødt, eller er det sådan... Ja, det er bare, risen er bare for blød, ikke? Ja, okay. Det er meget sådan noget risengrød. Sådan noget risengrød med reje. Det var meget lækkert. Ja. 10 ud af 10? Nej. Hvor meget giver vi den? 6-7 ud af 10. 7 ud af 10. Yes, vi har siddet her ved busstationen i en time nu, fordi vi troede, at bussen gik kl. 12, men det går kl. 13. Der er ikke rigtig noget sådan morgenmad eller noget. Vi har bare siddet og spist tomatbrød og bulken, ikke? Vi nåede ikke morgenmaden. Nej, det var 7 til 10. Vi stod op klokken 10 eller sådan noget. Ja. Vi kan bare sidde her, jo. Ja. Sidde i bus i 6 timer. Ja, vi sidder i bus i hvert fald 4 timer. 4 timer. Vi skal helt sydpå til en by, der hedder Samil. Men først så skal vi i Sarande. Og så skal vi faktisk med endnu en taxa til Samil. Så bare sådan 7 minutter, ikke? Så vi skal sidde i bus i 4 timer.